Jeg kan fandme godt forstå, hvis du er bekymret og urolig, og hvis hele verden har ændret sig, og det er sgu overvældende og frustrerende. Og sådan. Det er okay. Jeg hedder Katrine, og jeg sidder her i dag sammen med Maja. Og vi snakkede om, at vi gerne ville tale lidt om vores følelser. Omkring corona. Så Maja, har du lyst til at sige hej? Ja, jeg hedder Maja Tordal. Jeg er nok på YouTube mere kendt under navnet The Anmesh, hvor jeg egentlig taler på engelsk. Men forresten, jeg er dansker. Hvordan har corona påvirket din hverdag? Jamen, alt er jo sådan set blevet aflyst, men med ekstrem kort varsel, og jeg læser egentlig på universitetet også, og havde undervisning, jeg skulle til, og så blev det sådan først meldt ud, at undervisningen var aflyst fra en dag, og så var det en anden dag, og så var det stadig... Det var sådan lidt frem og tilbage, og hvordan så med fremmødepligt, og hvordan med de deadlines, man havde, og sådan vejledning, man skulle til. Og ja, så det har bare været uforudsigeligt, og alle rutiner er fuldstændig kollapset, og... Ja, jeg kan slet ikke finde rundt, og altså, så kan man ikke engang gå ned og handle ind, fordi folk har ribbet butikkerne for mælk og brød, og sådan, ja, jeg skal bare have 1 liter mælk, og et toastbrød, eller et rugbrød, men der er intet, fordi alle bare beslutter sig for at ændre fuldstændig på deres rutiner. Selvom vi har fået at vide, at det skal vi lade være med. Så jeg har faktisk været mega frustreret over må man sige, den normale befolkning, deres evne til at høre efter, hvad der bliver sagt. Mm. Sådan, det har faktisk været mega frustrerende for mig. Ja. At sådan de der udmeldinger åbenbart ikke trænger igennem. Nej. Jeg tror også, Katrine, autist og ADHD, og læser også på uni, og alting er blevet aflyst, og hele min kalender er bare totalt tom, og jeg er vant til at have sådan en tæt pakket kalender, så der skal ske noget, så jeg ikke bliver totalt rastløs. Men ja, det hele ændrer sig. Man får en udmelding, der stikker i en retning, og en anden udmelding, der stikker i en anden retning. Og også, jeg tror, jeg kan godt lide regler, og jeg er god til at følge reglerne. Og så er det bare svært, når resten af samfundet ikke gør det. Og det skaber enormt meget forvirring og frustrering. Ja. Og så, men jeg tror også, at Det virker som om, der er rigtig, rigtig mange mennesker, der har været bange. Og hvis man er bange for, at der ikke er mad nok, og bange for, at det hele lukker ned, så kan jeg godt forstå, at man hamstrer. Men, helt klart. Ja, det er bare... Helt klart. Supermarkederne har lager, og de har styr på... stadig leveringer. Ja, lige præcis. Og sådan, men jeg synes et eller andet sted, det der også er mærkeligt, det er, at man ser to sådan fuldstændig usammenhængende reaktioner, fordi der er den der ene gruppe, som går i panik og hamstrer og køber alt det desinfektionsmiddel, som overhovedet findes. Du kan overhovedet ikke købe hverken håndsprit eller gel eller servietter eller noget som helst. It's all gone. Der er den gruppe, og så er der den gruppe, som er sådan, skal vi tage det så alvorligt? Hvorfor kunne vi ikke bare
gå i skole og på arbejde som fuldstændig normalt. Hvorfor skal der være nogen ændringer overhovedet? Og jeg ved ikke, om det er sådan et Aspie trait, at jeg bare er totalt godtroende og tænker, at når man, altså regeringen har sagt, og Sundhedsstyrelsen har sagt, at det er sådan her, vi skal forholde os, så det gør vi selvfølgelig. Ja. Og jeg tænker egentlig ikke særlig meget videre end det. Altså jo, jeg har generaliseret angst, så jeg har en hel masse bekymringer og sådan noget, men jeg har også en tro på, at regeringen nok ikke siger ting til os, som er direkte ude på at skade os. Nej. Altså det kan godt være, at de ikke fortæller hele sandheden, eller whatnot, hvis man skal være sådan helt konspirationsteoretisk. Ja, eller sådan lidt anti-government. Okay, jamen, vi kan da godt snakke om, at de måske har nogle bedre estimeringer af skyggetallet, end de fortæller os. Who knows? Men jeg tror ikke, at de siger ting for at skade os. Nej. Jeg tror ikke, at de vil sige til os, at vi kunne handle ind som normalt, hvis det ikke var rigtigt. Så frustrerer det mig, at folk ignorerer den opfordring. Ja. Det kan jeg godt forstå. Så det bliver weird. det bliver frustrerende med alle de her råd og folk, der så agerer anderledes, og så synes jeg også, det er lidt frustrerende med al den her uvished, fordi ja. Først så troede jeg, at undervisningen var aflyst, og ja, 2 ugers ferie, det var måske lidt naivt, og så meldte uni ud, at hey, vi prøver at lave undervisning, men det er så forskelligt, hvor gode underviserne er til at gøre det digitalt. Og sådan. Så jeg har ikke helt styr på, hvilke af mine timer, der bliver aflyst, og hvad der ikke gør, og hvordan det kommer til at foregå. Og, sådan. Og det gør det rigtig svært at planlægge. Og samtidig så er der hele den her kalender, der bare er blevet åbnet op, så det er sindssygt meget fritid. Og jeg tror bare, jeg er svært ved fritid, fordi når der ikke står noget i kalenderen, så skal jeg tage stilling til, hvad jeg skal lave. Og så er der sindssygt mange valgmuligheder. Ja, den ser jeg i virkeligheden også rigtig meget i forhold til, at vi fra universitetets side, men også, altså, der er jo også rigtig mange andre i samfundet, det er ikke kun studerende, som har fået den her med sådan, alt det, I kan arbejde hjemme, det arbejder I hjemme, ikke? Ja. Og så sidder man her som studerende, og jo, jeg er vant til efterhånden at administrere min egen læsetid. Men på en eller anden måde, så fordi undervisningen så er blevet aflyst, så bliver det sværere. Ja, altså, fordi der er ikke nogen timer, man skal læse op til. Ja, og selvom jeg havde nemt ved det før, og selvom der egentlig stadig er en læseplan at følge, og der er stadig en undervisningsplan at følge, ja, så ved jeg ikke, hvad der er blevet udskudt, og jeg ved ikke, hvad der er blevet aflyst reelt, og hvordan administrerer jeg så min læsetid. Og i virkeligheden har jeg bedre tid til at læse nu, men jeg får det ikke gjort, nej, fordi planen er indenfor. Og ja. Totalt. Og det er fuldstændig selvmodsigende, fordi man burde jo være mere effektiv, når man havde mere tid, eller man burde i hvert fald få gjort mere på den tid, fordi man har mere af den. Men jeg får faktisk gjort mindre. Og det er så frustrerende, fordi ting er kun blevet aflyst for mig. Undervisningen blev aflyst fra fredag af, men der var nogle andre ting allerede onsdag og torsdag, som blev aflyst, hvor sådan, lige pludselig stod jeg med en hel dag, og jeg kunne ikke gøre noget med den. Jeg var sådan handlingslammet. Ja.
Og mega frustrerende, altså. Ja. Fordi så får man også en skyldfølelse over det. Har du oplevet det? Jeg kender virkelig godt situationen med, hvis ikke jeg ved, hvad der skal ske, så gør jeg ingenting i stedet for. Vi skulle have snakket sammen tidligere på dagen, og der var lige sådan en time, hvor jeg ikke vidste, om du ville ringe. Og så var det bare sådan, så kan jeg ikke gøre noget, fordi jeg ved ikke, om du ringer nu ja. Eller om en time. Og afhængig af, hvornår du ja. Ringer, så kan jeg enten rydde op i mit kontor, eller jeg kan gå i haven. Men det giver ikke mening at gå i haven, hvis du ringer om 5 minutter. Så på den måde, så når jeg ikke ja. Ved, hvad der skal ske, så er jeg rigtig så dårlig er til at få total... planlagt. Og så er det sådan lidt, så, ja. Så kan jeg ikke gøre noget. Og så tror jeg bare, at ja. Det er så stressende at være i den tilstand, hvor jeg ikke ved, hvad der skal ske. Ja. Så nu ja. Er jeg gået i den helt modsatte retning, og så har jeg virkelig forsøgt at planlægge hele min næste uge. Mm-hmm. Og så er det sådan en plan A, og hvis der så er noget, der ændrer sig, jamen så må jeg skubbe planen. Men jeg er nødt til at have en eller anden plan, fordi ellers så bliver ja. Jeg tosset. Og jeg er også så... Helt klart. Tilstrækkelig hyperaktiv, at jeg bliver rimelig restløs, hvis ikke der skal ske noget. Ja. Ja. Så en plan, ja. Og så må det ændre sig. Ja. Ja. Hvad tænker du sådan i forhold til, at foreløbig er udmeldingen 2 uger? Mm. Men tror man på det? Laver man så planen i forhold til, at det er 2 uger, og så ændrer den, når der kommer en ny udmelding? Hvordan forholder du dig til det? Ja, forløbet der har jeg kun lavet en plan for næste uge. Og når vi så når weekenden i næste uge, så laver jeg en ny plan for ugen efter. Og så... Der er nogle bekymringer... Når jeg ikke kan gøre noget ved tingene, så gider jeg ikke beskæftige mig med det. Og jeg kan ikke ændre på, hvor langt den her lockdown bliver. Og fordi jeg ikke kan påvirke det på nogen måde, så er jeg sådan lidt, mit hoved er for travlt allerede, så den tanke skubber jeg væk. Og så bruger jeg energien på noget andet. Men jeg tror måske også, den er nemmere, fordi jeg... er så heldig, at jeg ikke sådan normalt har angst. Så jeg kan bare lægge den fra mig. Hvordan fungerer det for dig, som har angst? Hvordan håndterer du den her uvished? Jamen, jeg prøver at gribe det an ret meget aller dig, at jeg sådan har en plan for de næste par dage, eller den næste uge. Ja. Og så... når der kommer en udmelding, som gør, at jeg kan planlægge det næste stykke tid, jamen så gør jeg så det. Men jeg tror måske, at jeg bruger mere energi på den der uvished. Ja. At det fylder sådan mere for mig. At bliver det så 2 uger, eller bliver det 6 uger, eller... og hvad sker der så, og hvad med eksamenerne, og hvad med, altså der er sådan mere, jeg er rigtig meget op i mit hoved, og sådan specielt sådan omkring sengetid, så er det faktisk, lidt svært, altså det er også meget typisk, at det er sådan ved sengetid, at angst godt lige kan bluse op og gøre det svært at falde i søvn og sådan, og det har det i hvert fald været rigtig meget for mig, at det er der, jeg begynder sådan at ruminere over dagens hændelser, og hvis der ikke lige var noget i dag, jeg kunne bekymre mig om, så finder jeg et eller andet fra for 15 år siden, jeg kan bekymre mig om. Hold op. så jeg har været vant til, før jeg ligesom fandt nogle coping mekanismer, har jeg været vant til, at det har taget op mod 2, 3, 4 timer at falde i søvn hver nat.
Og den kunne jeg godt mærke sådan her i går og i forgårs, at den kom sådan lidt tilbage, at jeg skulle minde mig selv om, du har faktisk nogle måder at distrahere dit tankemønster på, og nogle måder at ligesom koble af, sådan så du kan finde søvn. Det er sådan nogle lidt meditationsagtige ting. Jeg skulle lige til at spørge. Ja. Det er egentlig ikke meditation. Jeg har aldrig nogensinde lært at meditere, og jeg er ikke sikker på, at jeg kan finde ud af at meditere på den måde. Det er meningen, man skal. Men jeg har ligesom fundet noget, der passer til mig. Ja, det er så fedt. Og jeg har bare skulle sådan minde mig selv om, at det er noget, jeg kan gøre. Ja. Fordi det faldt lidt væk. Jeg tror, lidt ligesom planlægningsevnen, når rutinerne bliver lavet om, altså så står man der sådan, ja, jeg kan ikke finde ud af, jamen du ved godt, hvordan du planlægger. Ja. Du kan godt. Ja. Det her, det er mærkeligt og nyt, og ja. Ja. Jeg har virkelig også skulle minde mig selv om, at jeg har nogle faste rutiner, der virker, og bare fordi mit skoleskema og alle mine aftaler om aftenen har ændret sig, men så har jeg stadig de her rutiner med at stå op og gå i seng på samme tid, og om lørdagen, der laver vi madplanen for resten af ugen, og jeg ligger på sofaen halvanden time, inden jeg skal sove, og jeg mediterer, når mit stressniveau bliver højt, fordi det er simpelthen det eneste, der kan få ro på. Og jeg tror bare, at det tog mig lige en dags tid at finde ud af, at de ting kan jeg faktisk godt holde fast i stadigvæk, så der alligevel er noget forudsigelighed i den her uforudsigelige tid. Og så er det det med at fylde resten af dagen ud med, hvad er det så meningen, jeg skal gøre den tid, det var meningen, jeg skulle være til undervisningen. Hvordan gør jeg lige det? Ja. Hvad har du gjort der? Har jeg lavet, altså normalt så er min dag fra 8 til 16, det er tidsrummet, hvor jeg tillader mig selv at studere. Jeg læser aldrig efter klokken 4, fordi jeg er så, når jeg læser, så er jeg på, og det er sådan intenst fokus og relativt højt stressniveau. Og så er jeg ret lang tid om at falde ned igen. Og hvis jeg læser meget senere end klokken 4, jamen så kører jeg rundt i det hele aftenen og har svært ved at falde til ro. Så derfor holder jeg fast. Hov, der røg Maja lige ud. Du kom tilbage igen? Ja. Nå, fedt. Du røg lige ud i et øjeblik. Fedt. Ja. Sådan der. Vi er fantastisk med distraktioner. Ja. Hvad snakkede vi om? Du var i gang med at fortælle om, at du studerer mellem 8 og 16, og hvis du læser længere end det, så... Så kan jeg huske det. Så er det svært at falde ned igen. Okay, så du spurgte, hvad jeg så gør. Jeg har forsøgt at holde fast i den her studietid, fordi der er mindre undervisning og færre lektier, så tror jeg, det er urealistisk at kunne fylde alle de der 8 timer ud, og det gør jeg heller ikke til hverdag. Altså til hverdag, der har jeg 4 timers undervisning, og så er jeg smadret, når jeg kommer hjem. Og ellers så har jeg dage, hvor jeg ikke har undervisning, og så laver jeg lektier fra. I tidsrummet 8-16, ikke altid alle 8 timer. Pointen er, at der bliver mindre arbejde i næste uge, så der planlægger jeg simpelthen at have studietid fra 8-12, og så har jeg lavet sådan en liste over alle de fornuftige ting, der skal laves herhjemme, som jeg ikke har haft tid til at lave normalt. Jeg skal lige ud og have kigget på vores tag, og græsslåmaskinen skal slås, og græsplænen skal slås. Jeg tæver ikke græsslåmaskinen. Og der er sådan en masse små ting, så jeg kan fylde arbejdstiden ud, så det alligevel bliver arbejde fra 8-16. Og så har jeg også nogle fritidsaktiviteter. Jeg har papirmanden, som er sådan et evighedsprojekt. Ham arbejder jeg lidt på, når jeg er fri. Og så har jeg prøvet at lave nogle nye sociale
aktiviteter. Så jeg simpelthen har gjort noget for at fylde den her tomme kalender ud. Ja. Hvad har du gjort? Eller... Jamen, jeg er stadig sådan lidt i på shaky ground, ja. Fordi jeg havde egentlig ikke det bedste overblik i forvejen, fordi det her semester er sådan lidt kaotisk. Ja. Life. Så forløbig er det egentlig gået med at prøve på at danne mig det der overblik og finde ud af, okay, hvad skal jeg så prioritere at bruge den her tid på? Ja. Og så, ja, så har jeg brugt nogle dage på at være helt ærligt totalt smadret. Yep. Bare over at ting har ændret sig. Ja. Altså, jeg kunne sagtens have håndteret min kalender, som den så ud, men så fordi ting blev aflyst, så kunne jeg ingenting. Så ryger jeg helt planen. Og den mængde energi, jeg skal bruge på at lave om på planer, ja. Når jeg ikke er forberedt på, at det er planer, som kan ændre sig. Ja. Det er sådan lidt spøjs ting et eller andet sted, fordi hvis jeg har en eller anden social aftale, så er jeg altid opmærksom på, at den anden person kan blive syg, eller der kan være kommet et eller andet i vejen, så det kan godt være, at det ændrer sig. Det kan godt være, at det er en 2% sandsynlighed, eller en 0,2% sandsynlighed for, at det ændrer sig, men den ligger stadig sådan i baghovedet, at altså, den hvis mulighed. Der kommer en ændring, så, ja. Så er det ikke sådan uvirkeligt. Nej. Men hvis jeg ikke, altså undervisning, det er bare sådan noget, der ikke ændrer sig. Og undervisning aflyst i 2 uger, er også bare sådan noget, der aldrig sker. Jamen, nej. Ja. Never. Ja. Ja. Og jeg skulle også have været på et kursus, for eksempel. Og det blev så også aflyst. Og det er også sådan en ting, jamen det havde jeg bare ikke forestillet mig, at det kunne ske. Så der var jeg også, ja, totalt rundt på gulvet. Ja. Så jeg bruger egentlig min tid på nu at prøve på at danne mig et overblik over, hvad kan jeg gøre hjemmefra? Ja. Altså, hvad for noget arbejde kan jeg overhovedet give mig til? Mm. I hvilken rækkefølge er det prioriteret? Er der noget, hvor jeg er bagud? Er der noget, hvor jeg kan arbejde forud, ja. Måske? Ja. Hvad kan jeg gå i gang med, egentlig? Ja. Og så, ja, som du siger, skal græsplænen slås, eller er der et eller andet rengøring, man har negligeret, eller something? Ja. Og så har jeg faktisk prioriteret også at lave sådan et lille træningsprogram, som jeg kan lave hjemme. Det er en god idé. Hvilket, altså i virkeligheden, så er jeg ikke typen, som tager i fitnesscenter eller tager ud og løber. Men på en eller anden måde, så det her med, at der var en fitnesskæde, som lukkede dørene og sagde, vi holder lukket i 2 uger. Det var sådan en... Ja, i virkeligheden burde jeg måske bare træne hjemme. Altså, ja. Fordi... Man har jo faktisk brug for at bevæge sig, og det er jeg egentlig lidt dårligt til, så det ja. Kunne godt være, at jeg skulle gå i gang med det. Ja. Så ja, det har egentlig bare været sådan, finde rundt i, hvad kan jeg give mig til? Jeg tænkte, ja. Den der med træning, det er faktisk meget smart, det havde jeg ikke overvejet. Jeg har trænet i perioder og har været rigtig glad for det, fordi normalt er jeg så urolig, hvor efter sådan en hård gang træning, så er jeg for en gang skyld træt, og så er det til at slappe af. Men ja. Der er, jeg kan ikke overskue det i hverdagen, men det kunne være fedt at komme i gang med igen, og så se, om jeg kan få lavet plads til det. Ja, så jeg tror måske, der er så meget ro på nu, at jeg kan prøve at indføre nogle nye rutiner. Fordi måske. Jeg ikke skal bruge så meget måske.
overskud på at sidde til en undervisningstime med en hel masse indtryk, og hvad ved jeg. Ja. Ja. Ja, det er i hvert fald noget med universitetet, som for mig fylder rigtig meget. Det er bare, altså en ting er selve det at være i et undervisningslokale. Altså der er bare lyde og lysindtryk og alting all the time. Jeg ved ikke, hvordan det er for dig, men på psykologistudiet, der er der bare gruppearbejde konstant. Og det er sådan 2 minutter summe med sidemanden her og der, fuldstændig uden advarsel. Og det tager bare al min energi. Så i virkeligheden, når man er tvunget til at være hjemme, så kan man bruge den der energi på noget andet. Når man lige har vendet sig til, at ting har ændret sig. Ja. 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 Så vi snakker om en omstillingsperiode, og så kunne det egentlig være, at det faktisk var meget fedt. Ja. Ja. Ja, fordi jeg vil sige... Ja, i hvert fald nogle af tingene. Ja, noget af det. Vi jeg prøver tænker. At se det bedste i en svær situation. Hey, optimisme. Jeg tænker sådan set også, at altså det her med butikker og hamstring og sådan noget, det kommer jo på plads her i løbet af de næste par dage, at så kommer der til at være de ting i butikkerne, som de plejer at være, så man faktisk kan vende tilbage til ens normale rytme på det punkt. Ja. Det glæder jeg mig til. Og så kan man håbe, der er lidt færre mennesker i butikkerne, fordi de mange folk har fri hele dagen, så man har ligesom mulighed for at sprede sin indkøb over hele dagen, i stedet for at 80% handler ved 5-tiden eller sådan noget. Ja, 5-6-tiden, ikke? Ja. 4-6. Jeg har ingen anelse, det var ikke fakta. Det har jeg det var ikke, fordi jeg har også altid bare prøvet på at undgå myldretiden. Yep. Jeg handler om aftenen. Jeg har altid prøvet på, når det har kunnet passe med undervisning, så enten at handle nogenlunde sent om aftenen, eller at handle sådan, ikke om morgenen, men om formiddagen. Med alle pensionisterne. Når alle andre har taget på arbejde. Yep. Det er et godt tidspunkt. Det er så fint. Det bliver lidt spændende at se, hvordan det så er nu. Men det finder vi jo ud af. Ja. Og så tror jeg, jeg er heller ikke så bekymret for at tage i supermarkedet og blive smittet. Der er mange mennesker, og det er et sted, hvor der er, hvor man potentielt kan sprede en virus. Men jeg spritter hænder, inden jeg går ind i butikken, så jeg ikke tilfører noget, hvis jeg er snottet. Og så spritter jeg hænder på vej ud igen. Og efter jeg har rørt ved en masse ting og været i kontakt med en masse mennesker. Og, sådan. Og efter jeg har rørt ved dankortautomaten. Fordi det er det klammeste sted nogensinde. Jo. men når man bare lige overvejer det, så er jeg sådan set ikke så bekymret for det. Det er jeg egentlig heller ikke. Altså det er bare sådan en sådan nogenlunde stille og rolig ting. Og så selvfølgelig, hvis der er en meget lang kø eller et eller andet. Ja. Jeg prøver på ikke at være den person, som står helt op i nogens ansigt. Jeg kan ikke lave om på, hvordan andre mennesker gør, men jeg kan i hvert fald prøve at være en af de personer, som giver andre noget space. Og håbe på, at de følger trop. Ja. Ikke at det er noget nyt, egentlig. Jeg skulle lige til at sige det. Sådan. Yep. men altså, ja, jeg tænker bare, at man kan håbe på, at andre ligesom også gør noget i den retning. Nu her. Jeg synes lige præcis i supermarkedet. Altså jeg hader at stå i kø, fordi folk står alt for tæt, og jeg er ikke ret god til at have folk tæt på mig. Man kan sagtens holde afstand til dem foran, men så er der altid en eller anden, der sniger sig op i røven på en, og det kan man ikke gøre noget ved ret ofte. Men lige præcis i supermarkedet, der har jeg gerne min kurv stående bag mig. Specielt de der trækkurve. Så trækker jeg den bare bag mig, fordi så står den lige i vejen, så folk ikke kan komme så tæt på. Så
Det er smart. Og man kan sige, der Det er er ikke smart. den store risiko for, at folk stjæler ubetalte varer. Hvor hvis det Nej. er en kuffert i lufthavnen og sådan noget, så har jeg en mor, jeg kan se den. Så er det noget andet. Ja. Ja, lige præcis. Fedt. Det er egentlig et godt træk. Ja. Det kan jeg godt lide. Ja. Ja. Ja, og så altså selvfølgelig, altså hvis man har håndsprit, så det der med at sprit inden man går ind, og når man ligesom kommer ud, eller for eksempel lige inden man samler varen, eller samler poserne op og går ud, ikke? Det er sådan noget man kan gøre. Og ellers så altså vask nu bare hænderne. Ja, lige præcis. Vi altså har det virker. Vi har også aftalt, at når vi kommer ind ad døren derhjemme, så vi har badeværelse lige ved siden af hoveddøren, så vasker vi hænder. Yeah. Og ikke fordi jeg er bange for at blive syg, fordi jeg er ung og rask, så selv hvis jeg skulle blive syg, så går det nok. Men hvis jeg bliver syg, så kan jeg smitte nogle andre, som kunne have det sværere. Så på den måde har jeg fået respekt for det, og gøre hvad jeg kan for at holde mig sund og rask, for ikke at smitte nogen af dem, som potentielt kunne blive rigtig syge. Men ja, vi vasker hænder, når vi kommer indenfor, og beder egentlig også gæster om at gøre det. Og når man så har tørret sig om næsen eller sådan noget, så er der også lige håndvask, så vi ikke spreder det i hele huset. Er der nogen sådan i din familie, som ikke tager det særlig alvorligt, eller er sådan lidt, hvorfor det omkring alt det her med håndvask og afspritning og sådan? Mig, indtil for 4-5 dage siden, vil jeg sige. Jeg må indrømme, at jeg tog det ikke så seriøst, fordi jeg selv er sund og rask, og ikke var bange for at få en gang influenza, altså så skulle jeg nok komme mig igen. Men så gik det op for mig, og det havde jeg ikke fattet før det tidspunkt, at hvis jeg bliver syg, så kan jeg smitte nogle andre, der bliver hårdere ramt. Og fra det tidspunkt begyndte jeg virkelig at tage det seriøst. Også at jeg har noget familie, der kunne blive rigtig syg, hvis de blev smittet. Så på den måde har jeg ansvar for at holde mig rask, så jeg kan hjælpe med at passe på dem, der bliver hårdt ramt. Og jeg tænker også, at det er alt den her isolation sådan handler om. Det er ikke fordi, det er en katastrofe for sunde, raske mennesker, men jo flere, der er smittet, jo højere sandsynlighed er der for, at nogle af dem, der bliver hårdt ramt, også bliver smittet. Så det er dem, man prøver at passe på, ikke mig. Nej, det er ikke... Det er ikke folk, som er 30 eller 40 og under. Det er jo primært dem, som er ældre, og så dem, som er udsatte i forhold til deres immunforsvar på en eller anden måde, eller deres lungekapacitet. Ja. Altså det er... Jeg har familiemedlemmer, både som er i den ældre kategori, men også, også nogen, som faktisk er yngre, men som har nogen, som gør, at de er mega udsatte for at faktisk potentielt være i stor risiko for at kunne dø af det her, hvis de får det. Og der har min tankegang også bare været, jamen, så vidt som muligt er det mit ansvar at sørge for, at jeg holder mig rask, sådan så jeg ikke smitter dem. Ja. Og hvis jeg ikke kan gøre det, så er det mit ansvar at sørge for, at jeg i hvert fald ikke kommer i kontakt med dem, når jeg er smittet. Ja. Jeg har også en aftale med min farmor på onsdag i næste uge, og hun er udsat. Og der snakkede vi om vi skulle udsætte det eller ej. Men snakkede også om, at hvis jeg vasker hænder, så snart jeg kommer ind, og selvfølgelig kun kommer, hvis ikke jeg har nogen symptomer, og lader være at tørre mig i næsen, og hvad ved jeg, jamen så
tænker vi faktisk, det var forsvarligt. Så på ja, den altså det med måde at... behøver man heller ikke at aflyse alting. Men der er selvfølgelig... Altså der skal man være helt sikker på, hvem det er, man besøger, og hvor udsat de er. Men lige i hendes tilfælde, der kom vi frem til, at der kunne det godt lade sig gøre. Man skulle bare lige tænke sig om. Ja, og så også det der med at holde sig på afstand. Altså, ja. Hvis du er i stand til i et rum at holde dig på de der 1,5 til 2 meters afstand, jamen, det gør det altså noget sikrere. Og så, ja, hold hygiejnen. Altså, det er ikke værre end som så. Men jeg tror bare heller ikke, at de fleste egentlig ved, hvordan man vasker hænder korrekt. Selvom jeg talte faktisk med nogen om det her for timer. Hvad det hedder, for år tilbage, hvor der var andre udbrud, så var der jo plakater over det hele med piktogrammer om, hvordan man gjorde, og hvilke sange man kunne synge, og alt det her. Men jeg tror virkelig, folk har glemt det. Så du vasker overside og underside og imellem fingrene, og sæben skal have lov at virke i omkring 20 sekunder, inden man skyller den af igen. Ikke? Du risikerer at sige noget forkert. Posts. Jeg tænker, vi smider et link til en seriøs vejledning, så det ikke er os der. Ja, helt klart, helt klart, selvfølgelig. Jeg ved, der er videoer derude, og jeg ved, der er en del posts derude med forslag til både sådan almen sange som Happy Birthday, men også sådan 90'er pop sange, som har omkvæd, som er i den rigtige længde. Ja. Og det er faktisk sjovt, fordi det har gjort, at jeg skal sådan aktivt lade være med at synge sangen højt, mens jeg vasker hænderne, fordi nu har det bare sat sig som sådan en regel. Men det, der så er rigtig slemt ved det, det er, at fordi jeg var sådan ung teenager der i slut 90'erne, så er der flere af de der 90'er popsange, som jeg kan rigtig godt. Så jeg så en post med sådan 9 forskellige forslag, 6 eller 9 forskellige forslag til sådan 90'er popsange. Og der er så flere af dem, som har sat sig, så de overlapper sådan lidt og slås om, hvilken en af dem det er, der skal synges. Der kan jeg godt lidt mærke, at jeg også er opmærksomhedsforstyrret. der er mange ørehængere og svært ved at holde opmærksomheden på én sang. Ja. Det er så godt. Og hvis jeg skal holde den til, at det kun er én sang, så skal jeg begynde at synge den. Fordi ellers kan jeg ikke. Nej. Det er så svært. Ja. Så er det godt, man er hjemme. Ja. Så kan man godt stå og synge i sit eget badeværelse. Det er da også festligt offentligt. Ja. Har vi andet, vi gerne vil have snakket om? Vi begynder at tage lidt af folks tid. Ja. Det er måske lidt typisk, at man bare sådan falder i snak. Ja, det var super hyggeligt. Nej, jeg tænker egentlig, at vi sådan... I hvert fald har talt om, hvordan det har påvirket vores liv sådan umiddelbart. Og også nogle af de bekymringer, vi har sådan lidt fremadrettet. Mm. Så altså, vi har vel egentlig været lidt rundt omkring. Og så tror jeg, hvis jeg sådan skal opsummere det, jeg gerne vil ud med, eller sådan hele tanken bag den her video for mig, var det at sige, at jeg kan fandme godt forstå, hvis du er bekymret og urolig, og hvis hele verden har ændret sig, og det er sgu overvældende og frustrerende. Og sådan. Det er okay. Og så kan man, når der bliver ro til det, begynde at arbejde med, hvor rationel er den bekymring eller frygt. Men jeg tror, det er okay bare lige at føle et øjeblik, fordi det er fandme en stor forandring. Og så tænker jeg også, at
Netop fordi nu er vi begge to autister, autistiske personer. Og det tager ligesom lidt længere tid for os at processere store omstille ændringer. Ja. Så det er helt okay, at det tager nogle dage eller en at falde på plads. Det er virkelig, virkelig store ændringer, der sker i samfundet lige nu, og mange folks planer, der bliver lavet om på et øjeblik. Ja. Så det er okay. Det skal nok gå alt sammen. Og prøv for så vidt muligt at trække vejret og ja, planlæg dig ud af det. Eller få nogen til at hjælpe med at planlægge. Eller få nogen til at hjælpe med at planlægge, ja. Ja. Præcis. Og få skabt en eller anden struktur i kæreset. Ja, og så tænker jeg egentlig, når man skaber den der struktur, at man tænker over, ikke kun sådan, hvad jeg er bagud med og sådan noget, men også, hvad gør mig glad? Hvad kan rent faktisk fylde? Hvad kan fylde rummet for noget af den her bekymring? Hvordan kan jeg fylde min tid med nogle ting, som faktisk giver mig noget energi og noget glæde til at komme igennem den her frustration og bekymring? Ja. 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 Så. Men det er jo ikke alene. Nej, lige præcis. Ja, det er svært. Vi kender det godt. Det er okay. Ja, så meget. Fedt. Ja. Åh, her. Puh, her. Ja. Jamen, det var smadret og hyggeligt at snakke med dig. Og det håber jeg, vi gør igen. Ja. Og så håber jeg, at du får en god aften. Og passer på dig selv. Og har god håndhygiejne. Og nu er ikke noget med at kramme for tæt på. Nej, jeg krammer min kæreste. Jeg har faktisk vasket hænder og afsprittet keyboard og mus og sådan noget. Det er lige blevet en del af rutinen, at nå ja, det bør man faktisk også gøre. Så det er sådan nogle ting, jeg er blevet lidt mere opmærksom på. Godt. Ja. Det gør vi. Hey, ha' det godt. Mm-hmm.